ved den tid, der er noget, jeg skal fortælle jer, faktisk. Det er faktisk sådan, at du spiller jo nu. Startede som en serie. Der er dem, der den første sæson, og så er dem, der den anden sæson. Og nu dommer der en tredje sæson. Der dommer en tredje sæson af Du spiller jo nu. Som jeg tæder mig til at lave. Nemlig. For det er nærmest siden, jeg har lavet den anden sæson. Nemlig. Og det er faktisk sæson 3 er den sidste sæson for Du spiller hjørnet. Men bare rolig. Du spiller hjørnet stopper ikke på nogen måder. Det er bare den sidste sæson, fordi så bliver det til en program i stedet for. Derfor det bliver en sæson, nemlig. Som I må se, hvis I lænder, er det det på tv, så er det på. For eksempel, der er mange nyheder og tv-serier og mærke ting. Og der er spændende programmer på fashionet. Det er sådan noget, jeg laver nu. Eller det, bare på min anden måde. Nemlig. Og på programmet, der må det op ad en F9, at det er de dette. F9, og så rammer der en dag ofte. Og så der er alt muligt andet. Og det er faktisk sådan, at om man ser, der er også nogle medværter på en sikbus. Jeg kan ikke se, hvem det er nu, fordi jeg har ikke været udtaget med nogen endnu, men det skal jeg 100%. Det er faktisk sådan, at du spiller jo nu har fået sin egen YouTube-kanal. Nemlig, så man kan abonnere til, hvis jeg har lyst til det. Så hvis jeg nu skal se, hvad der er, hvad det er for noget, så netter jeg til det under bedivsten. Så vil jeg bare sige, der kan I så, at de andre sæsoner, der er mit i dag for. Ja, det var bare en info-video. En info og en kvaler for den nye sæson. Og jeg håber, at jeg har lyst til at gå ind og se den. Når det er der med ud. Så er bare det sidste, jeg vil sige. I må alle de der, når vi har lyst til det. Du er nede og abonner her i hjørnet. Og du er også på dotten, der får I nogle informationer, når jeg laver videoer. Og I må også gerne kommentere noget, hvis jeg er nede på nettet. Og I må også gerne dele videoen med jeres venner og familie. Så der vil blive en større familie. Jeg vil bare lige sige tusind tak, at I så med, og jeg håber, at I får en fantastisk dag og en fantastisk aften, når I ser det her. Jeg vil bare sige, I love you!